9. B på Vejlebroskolen har lavet en lille film i samarbejde med TV Ishøj. Den skal vi se om lidt, men først skal vi høre eleverne og deres lærer fortælle om baggrunden for filmen. Tak for i aften, og på gensyn næste mandag kl. 20. Var til en fest en gang, så kom der nogle racister, som ikke mente, at vi burde være der. Så fik vi nogle tæv af dem. Der er så meget vold i øjeblikket, og mange de tør ikke gå på gaden om aftenen og bange og sådan noget. Jeg havde en ven, som kendte en, der hed Kenny, og var blevet stukket ned ind på hovedbanen og sådan noget. Ikke? Og så kender jeg nogen, der bare har fået tæsk og sådan noget. Men ellers så kender jeg godt det der selv, man møder nogen, der er ude på at lave ballade. Ikke? Vi vil fortælle noget om den vold, som sker rundt omkring os blandt unge. Hvor vi især har tænkt på meningsløsheden i den vold, der foregår. At unge går ud til en fest, og så sker der et eller andet, og så er der bare en, der mister livet eller noget i den retning. Det er så utrolig meningsløst, den måde, det foregår på, og det var egentlig det, vi gerne ville udtrykke. Jeg synes faktisk, det er blevet rigtig, rigtig godt. Altså, det blev faktisk bedre, end jeg havde forventet. Også i betragtning af, at det tog så lang tid og sådan noget, og der var nogle af scenerne, der ikke blev helt gode hver gang. I hvert fald det, jeg synes, resultatet, synes jeg, det blev rigtig godt. Hvordan er det at se sig selv på film? Jeg har det udmærket med det, altså det rører mig ikke. Der var selvfølgelig nogle af scenerne, hvor vi måtte bede de andre om at gå. For eksempel den til festen, hvor mig og Christina, vi skulle stå og kysse hinanden. Der bad vi de andre om at gå. Hvordan er det at skulle leve sig ind i en rolle, synes du? Det kan godt være svært nogle gange. Men jeg synes ikke, det har været så svært her. Så. Er det fordi, at det er nogle ting, som du godt forholdsvis kunne forestille dig kunne ske i virkeligheden? Ja, det synes jeg. De ligger sådan ret tæt på vores hverdag. Hvordan havde du forestillet dig på forhånd, at det ville være at lave sådan en film her? Og meget nemmere i hvert fald. Jeg forestiller mig, altså det er bare at tage et par timer hver dag, men det gør det så ikke. Hvor lang tid brugte I på det? Åh, lang tid. Mange timer hver dag i hvert fald. Jeg havde nok forestillet mig, at det nogenlunde sådan, som det blev. Det tog bare længere tid. Det havde jeg ikke rigtig kunne forestille mig, sådan hvor lang tid det egentlig tager. Hvad var det, der tog lang tid, synes du? Det hele selvfølgelig at stille kameraerne op, men det vidste vi jo godt. Men også når man skal filme, og man skal tage scenerne om og filme fra 5 forskellige vinkler og sådan noget. Det bliver lidt svært, fordi vi kan ikke se, hvordan kameravinkler og sådan noget er. Vi kan ikke se, hvor vi bliver optaget hen og sådan noget. Så det er ikke klippet sammen, som jeg havde forestillet mig. Har du været med til at lave forarbejde på filmen? Vi sad og skrev manuskrifter over i skolen sammen med en, der hed Bob. Og så var jeg med en gruppe på 4, hvor vi var oppe hos TV Ishøj og snakkede manuskriftet og hvordan det skulle være. Så var vi rundt og kiggede på steder og sådan noget. Ja, historien er jo opstået i et samarbejde mellem klassens elever og Bob, som studerer filmhistorie. Og så gik vi i gang med, at klassen skulle lave historier, som på en eller anden måde skulle kunne sættes sammen til historien. Og så lavede Bob drejebog, men jeg tror nok, at vi må sige, at vi ikke rigtig var klar over, hvad det var, vi lavede. Det blev for ambitiøst. Der inddrog vi så igen klassen, og klassen, de var ikke meget for, at der skulle laves meget om på historien. De skar lidt her og lidt der, og der var nogle tekniske finesser, som ikke kunne blive til noget. Var det sjovt at lave manuskript, eller hvordan? Nej, det var en lidt mere kedelig del. Noget af det var meget sjovt, ikke? Sådan lidt bestemt, hvad der skal ske og sådan noget. Men ellers, det var ikke så sjovt at skrive det. Det var meget sådan en idé, at da vi sad til at starte med, der var det meget idéer, vi havde taget fra film og sådan noget, andre film, hvor vi selv havde siddet og set det. Men også idéer, vi selv var kommet med og sådan noget. Kunne du tænke dig at prøve at lave sådan noget her igen? Ja, jeg synes, det var meget sjovt, og det kunne da være meget sjovt at prøve igen. Det ville også være meget sjovt at være instruktør, eller skrive manuskript eller sådan noget. Jeg tror heller, jeg ville være bag kameraet. Det er meget hårdt at være skuespiller, fordi at du hele tiden skal kunne huske din linje og sådan noget.
det er svært, synes jeg. Hey Vinnie, kommer du til fest hos Christian i aften? Ja, det er det. Jo, klar. Jeg skal bare lige op og hente morgen på stationen. Skal hjem til mig og drikke nogle bajer, og så kommer jeg. Det er godt med dig. Pas nu på, at I ikke bliver så larme, at I glemmer at komme hen til Christian bagefter, ikke? Jo. Det er i hvert fald en, der bliver ked af det, hvis Morten ikke kommer. Hvem er det? Sig det nu. Og helt ærligt. Nå, vi ses. Har jeg fortalt dig, hvad jeg så her forleden efter arbejde? Nej, hvad så du? Du får den vildeste griner. Jeg havde taget min brors madtændelse. Den skulle på druk med nogle venner. Og så spurgte jeg derfor op på stationen. Så er en eller anden spærre, der kom læsende i en lyserød morgenkåb. Helt ærligt. Tænker de over. Hvad havde han smækket sig ud, eller kiggede han bare sådan? Ellers tror jeg ikke, når han havde bare så pænt dum ud. Ja. Skål. Hvad ser du for noget til ham? Nej, jeg havde fandme for travlt. Det er fandme så irriterende, hvis jeg kan stå og fryse røven af en halv time op på stationen. Nå, fortæl jer, hvem jeg mødte på endnu. Nej, hvilken ting mødte du på? Snakker om Vinnie, ikke? Det var hende der var med Christina inde på stadionet den der aften, hvor der er Christian spillet mod Køge. Kan du godt huske hende? Jo, selvfølgelig. Det er hende der med det røde hår, ikke? Ja. Er der hende, der er så interessant? Du har ikke været sammen med hende, har du? Det er sgu da ikke noget, om jeg var sammen med hende. Sagde bare, jeg mødte hende. Der er en forskel der. Jeg vil ikke flippe helt ud, bare fordi jeg tager lidt pis på dig. Er du vild med hende, eller hvad? Nej. Nej, til hvad? Du ikke vild med hende der, Randi, eller? Hun hedder altså Vinnie. Hun kæreste, hvad sagde hun egentlig? Ja, vi snakkede om forskellige ting, men da hun kørte, der sagde hun, at der var en, der blev ked af det, hvis du ikke kom til festen. Ja. Tror du, det er? Det er ikke godt at vide, men hvis du virkelig gerne vil vide det, så kan jeg bestille. Nej, kom nu helt ærligt. Sig det nu. Hvad tror du selv? Jeg var da totalt færdig af at grine, når en glubber på mig, som jeg var syg i hovedet. Hvad taler jeg? Om det er Christina, der har været sammen med en, vi mødte op på kortet. Ej, gider lige trykke Christina selv med at tage historien. Ja, og? Ja, det var mig og Sara, vi var på kortet til lørdag, så vi sad sammen med en lille aften. Du kan huske ham der fra stranden dengang. Ja, ja. Og hun var der også. Ja, men så da vi... Så da vi skred, så fik hun så efter, hvor hun bare videre ved, ikke? Var du gildt mange? Nej, altså jeg var snakket om tidligere, han virkede da meget sød. Nå, men så fulgte han mig så hjem og inviterede sig selv indenfor. Hvad er det med de var på weekend i Jylland, så det gjorde ikke så meget. Ja. Jamen, så lever så det der sammen, og vi bliver bare mere og mere ivrige. Mm. Ja. Så siger jeg så, at vi skal stoppe. Så spørger han så, om det ville gøre nogle forskel om, hvis vi bruger kondom. Og vi gjorde det, ikke? Så kigger bare på mig og siger, gør hvad? Så blev han pisse sur og sagde muligt lort til mig, og det gad jeg ikke at høre på, hvad? Mm. Så ser jeg bare, at han kunne fuck af. Så spiller han så ikke så træt mere. Det var da ikke så pinligt. Nej, det var da ikke det, der var pinligt. Det var, at mine forældre pludselig kommer uanmeldt hjem en dag før planlagt. Jeg gik bare i total panik, ikke? Og han blev på mig og bliver liggende. Ja, skulle den bare ikke hjælpe? Ej, det tror jeg ikke, men jeg var tæt på det, ikke? Han sagde alt hans tøj under i stuen, og i hvert fald ikke gad at skride, bare fordi de gamle var kommet, ikke? Nå, men så var det så også, jeg sagde, at min far han var vicepolitikkommissær Bent Auenfeldt, ikke? Og indehaver det sorte bælte i karate. Og desuden ville han også blive meget sur i sit lille hoved, hvis nogen så meget som brugt ham sagde. Hvad er hans tøj? Det gav min far et sur. Han sagde, at siden sikkert var stjålet derfra, så kunne han lige så godt aldrig være tilbage. Nej, men nu mener jeg, hvordan kom han hjem med øjnene, eller hvad gjorde han? Nej, det gjorde han ikke. Han lå noget af mig, ikke? Så vi snakkede om, før du kom, så ville han nok få lov til en del, hvis nogen så ham.
Jeg skulle næsten bange, og skulle sidde og stinke med de to bomber resten af aftenen. Hvad så? Hvad er din bog? Så kom du kun for at drikke med bare sammen med vennerne. Jeg er til en fest bagefter. Hvor? Der var ikke dig. Sådan skal man være inviteret, og det er jeg. Det er sikkert hos Janus, der er fest, og så er man ikke engang inviteret, altså fuck ham. Rolig nu, din abe. Det er ikke hos Janus, der er fest, det er sådan en anden, okay? Hvorfor bliver du ikke bare her? Der er masser af kolde skaber, der bliver ikke spillet noget popmusik her. Det er også fint nok. Men hvis jeg møder op til den fest, så er jeg bare garanteret at kudde hele natten. Vist, er det hende der sikker op for gården, du skulle prøve videre? Selvfølgelig er det det, hvem skulle jeg ellers være? Det ved jeg sgu ikke, jeg tror bare, du er noget dyrt i hende. Der har jeg da også din abe. Efter jeg gik på gården den aften, havde jeg bare den største syge aften. Jeg kan godt huske de der to lysøde kællinger, der satte sig ved vores bord på gården den aften. Ja. En lysøde, der sad bare totalt kremset på morgen og bordet hele aften. Dem, der bare skrev uden at sige. Ja, hun pludselig da ikke sige noget. Jeg vidste da godt, hvad hun ville have. Ja. Så jeg drak mig lidt færdigt lige så stille og roligt. Jeg gik udenfor, der stod hun og ventede på mig. Totalt frygt. Ja, jeg gad ikke noget ens pisse. Jeg sagde bare, at vi bare skulle gå hjem til hende med bold. Det var selvfølgelig helt frisk. Vi gik hjem til hende med knippet. Så da vi skulle til at gøre det flere gange der, så kom hendes far vildt ind ad døren der. Han spillede rigtig smart der, så han havde en pistol og sorte bælte i karate der. Så jeg gad ikke hans pisse, så jeg stak ham i flad, så han vidste, hvem han legede med. Så blev han totalt bange der og klynkede om noget. Så sagde, det var okay, hvis jeg pulede hans datter. Så gav han mig resten af hans penge, så jeg kunne tage en taxa hjem. Sikke en kylling. Hvad så med hende sækken på og hende så videre? Selvfølgelig gør det. Så skred jeg. Hun var klart for god, så skal jeg ikke snakke her. Ah, amen. Skål. Ej, stop så. Denne vil jeg spille noget på gulvet til, at der er for et dyr i bamsen. Nå, hvordan har morgen taget en lækker? Ja, hvis du skulle. Han er vel meget pæn. Pæn? Han er sgu da død lækker. Han har da et sødt smil og en god krop. Ja, så er han sgu da ikke lige så barnlig, som er lidt fjol, så der bor hjemme fra. Så er han bare en total god røv, ikke? Jo, okay, men det er jo ikke udseende. Det kommer an på det hele. Du fortalte selv om ham, at Naren blev med hjem sidste weekend. Du sagde, han var lækker nok, men han var da en rigtig spæde, efter vi har kunne stå. Jamen, det var han jo også. Jeg ville heller ikke komme sammen med ham eller sådan noget, vel? Det var da ikke så meget det, at han spillede åndssvagt hele tiden, fordi jeg var faktisk ret kær på nogle tidspunkter. Hvis han ikke var en idiot, hvad var han så? Var han en slags kærner? Det kan man godt sige. Jamen, det er svært at forklare, ikke? Men lad os sige, at jeg udlåner en personlig egen del i en morgenkåb eller sådan noget. Og så en fyr var i samme situation som fyren fra sidste weekend. Men nu er jeg så aldrig tilbage efter, at det var sket. Nej. Jamen, det er det, jeg mener, ikke? Altså, Vest, han vil bare være typen, som der vil aflade den tilbage. Ja. Mm. Hold! Hold! Og Morten, har du set der? Det er Christina fra min plads. Jeg er helt sikker på, at vi skal ligge alene i nat. Hun er bare så vild. Jamen, alligevel ville da være meget god for en enkelt nat. Altså, det ville ikke være noget for mig i længden. Ej, hvor er det pinligt. Morten er kommet. Ej, hvor fedt. Hvem er Kik? Vi kiggede over lige før. Jeg stod bare kløet på ham. Hvad var så underligt, som om vi vidste, hvor hinanden stod? Det skulle også jeg. Jeg blev tumpet, det ville sgu være totalt pinligt. Lad os gå med i flere skal du gå. Okay. Er nu værd? Hvorfor skal du stå og kue efter dem hele tiden til idiot? Det skulle da dig, der er en idiot. Du tager ikke engang glo efter dem. Det er det, det er ikke. Selvfølgelig tager jeg det. Det er meningen, jeg står og glo efter dem hele tiden. Det er sgu da masser af meningen. Hvis man kigger efter en pige, så kigger man sgu efter en pige. Ja, det gør jeg også. Jamen, hvad fanden siger det så for? Dans, Jens. Bare én dans. Jeg lover ikke at plane mere, hvis du gør det nu. Jeg har sagt, at jeg ikke gider at danse, og du kan bare plane mig lige så meget, du vil. Jeg gør det bare ikke. Jeg kan bare så godt lide den her sang. Kom nu, så er du sød. Desværre, ej. Jeg kan slet ikke danse til den musik, så det er helt udelukket. Og for det tredje, så lovede jeg Morten at passe på hans barn, mens han gik på lukket.
Jeg tror hverken det er tis eller øl, der er Mortens største prioritet lige nu. Er du tørstig? Kan jeg spørge lidt mere til dig? En solvand. Okay, jeg kommer lidt straks tilbage. Nå. Nå, hvad så er det, står herinde, de her? Hvor er min øl? Nå, det var den. Ja, den blev jeg kede sig. Den blev jeg gik slået selvmord lige ned i min hals. Den blev jeg bare. Fanden, har du brugt min øl? Ja, den var. Stor røvhul, mand. Hvad min der Christina der? Hun skrider for dig, eller hvad? Nej. Og lige hende nu at drikke til hende. Hvad fanden er det? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har aldrig set ham før. Ja. Sikkert en eller anden idiot. Der venter på, at det skal blive hans tur, når han sikkert træt af at vende. Skal jeg stikke dig, før du lyder? Jeg er nok træt af. Nå, dit svin. Skyd med dig. Bag mig, dit svin. Er du okay? Nej, det var bare lidt. Ja, ja, men det var klart en fed fest. Alle var bare så banke lomme, og Christian han drikkede sig, ja. Hvor mange gange? Så mange gange. Jamen, jeg tror, jeg går ind med. Jamen, jeg skal også på morgentog, så... Ja, hvad hans mor ikke tænker, hvis hun så hans aftensmad lidt ud over det hele. Ja, hvor er du ulækker, Jens. Det er rigtig nok. Der var ærter og gulerod, og der var lever, der var alt. Ja, hej, vi har ja, vi ses. Vi ses, du, i sommer. Hvad fanden har I været herinde, mand? Vi vil også komme bare ryge på hovedet. Hvad fanden har stået her ved en time? Hey, hvad er der sket med din ansigt? Det var to fyre med køller, der overfaldt mig til festen. Åh, de skal dø. Ved du, hvor de er henne? Ja, den ene er ikke herfra, så han skal sikkert have dusen eller tøvet mig. Så venter vi på dem. Venter vi på? Jeg var ikke med. Hvorfor noget? Du ved sgu da, at jeg har en betændt dom.
Hvis jeg bliver taget i noget lort, så ryger jeg mere sådan en måned. Ja, så nu bærer jeg lige din kniv, hvis du ikke skal med alligevel. Hvad skal du bruge den til? De her køller, mand. Vi skal sgu da have noget at beskytte os med, hvis de går op på os. Night.